0 damage på den afstand, hold da nu kæft. Og 0 damage igen. Ah, han når han ikke. Men nu har han bøjet siden. Nu går secondaries igen. Ej. Jeg sagde ikke, at den spiller med det navn skulle være en rigtig god spiller. Jo. Åh, det sagde jeg. Det er baseret på det ene spil, vi havde i går. Alright. Cap versus cap. Hold da kæft, hvor jeg er heldig. Are you still alive? Ja, Pedro, har du Pedro? Ja, men når han er for langt han ude. Han bakker. Han er alt for langt ude. Jamen han bakker, han kommer lidt tættere på. Du er 7-9 nu. Åh, din sidste. Jo, jeg får ham. Der er han. Nej, han tog den kraftedeme igen. Lorte af Targo. Han har stjålet 2 kills fra mig nu. Det er fede svin. Helt i chat. Nu skal der sviner. Hvad fanden forestiller det? Seriøst, jeg arbejder på ham fra 14k. Og de sidste 363 OP, dem tager han. Fuck det lille kont. You bloody cunt. Nej, hvor han laver ingenting. Han ligger deromme bag. Han er lige. Kæft, nogle lortespillere har jeg i aften. What a surprise. What a fucking surprise. Du er fuld, Peter. Det er derfor. Jeg har haft dem lidt lort at kigge med. Jeg havde mig glad for ikke at bruge nogen penge på det. Minus 37.000. Fuck krydser. Jeg går efter Montana. Det kan kun give... Det har givet mig 2.488 XP, på trods af, at det er en nederlag, det her.